Hej, jeg hedder Erik. Jeg deltager i år for 14. gang i Stafet for Livet Næstved. 13. gang som medkaptajn på holdet. Det er let. Vi samler penge ind til kræftens bekæmpelse, og det gør vi ved hjælp af at tilbagelægge så mange omgange som muligt her på Herlufsholm Stadion. Og det gør vi den 29. 30. august i år fra kl. 12 middag til kl. 12 middag. Det foregår fra 12 middag til 12 middag for at symbolisere, at det varer 24 timer, fordi en kræftpatient kæmper med sygdom 24 timer i døgnet. Min personlige motivation til at deltage i Stafet for Livet, det er min far. Min far han gik bort af kræft den 24. marts i år 2013. Der hørte jeg 4 måneder senere om Stafet for Livet Næstved og var med for første gang i 2013. Og siden har jeg ikke slukket det igen. Vi forsøger at samle nogle penge ind ved hjælp af rundesponsorer. Det kan være 10 øre på omgang, så hvis vores hold går 5.000 omgange, så donerer du 500 kroner. Det kan være valgfri beløb. Du kan også bare donere, lad os sige 3 kroner på omgang, og så sige, jamen jeg vil maks donere 3.000 kroner. Det er fint. Så har vi gået 3.000 omgange, så har du nået dit maksbeløb. Alt hvad vi tilbagelægger derefter, det skal du selvfølgelig ikke betale for. Jo flere penge vi samler ind, jo bedre. Vi vil rigtig gerne samle rigtig mange penge ind, fordi vi er rigtig tæt på igennem de her 14 år og har rundet 1 million kroner på vores hold. Så jo flere penge vi samler ind, jo bedre vil det være. Hvis du har flere spørgsmål vedrørende rundesponsorat eller andet omkring Stafet for Livet Næstved, så må du gerne kontakte mig på de understående info eller direkte en besked. Hvis du bare har nogle penge, der ligger løst i lommen, du gerne vil af med, om det er en 50'er, om det er 100 kroner eller det er en halv million, så skal vi nok finde ud af, at du kommer af med de penge. Ikke noget problem. Vi tager gerne imod. Tager imod alt med kyshånd. Det går til kræftens bekæmpelse, og alle er berørt af noget eller nogen, der kæmper mod den her lortesygdom. Om ikke andet, husk Stafet for Livet Næstved den 29. 30. august fra kl. 12 middag til kl. 12 middag. Kom ud og se det. Om ikke andet, kom ud og se lysceremonien. Der er kl. 21. Det er helt unikt. Det er en oplevelse, man ikke får, simpelthen må gå glip af. Ellers, hvis du har nogle spørgsmål, whatever, om Stafet for Livet Næstved, om Stafet for Livet holdet det let, eller bare om mig, så er du velkommen til at kontakte mig på min private besked. På forhånd tak.